klokken 10. Er du sindssyg, Søren? Er der også sindssygt det? Hvornår så? Okay, drenge. Mm. Det er den 29. 12. Det bliver 2011. 28. Og i, Nej, nej, og i 29.. går var det den 28. i 12. 2011. Og der holdt vi fest hos Patrick Raymond. Eller Ramon, som han siger. Som Lukas siger, Ramon. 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 Og jeg er fuld. Fisse Fred. Og- Jamen, det kan Og man. Patrick Ramon. Jeg knipper dem godt, men ikke for godt. De skal jo ikke have en blodprop. Jeg knemmer dem godt, men ikke for godt, for de skal ikke have en ro. Hvad? Stefan. Nej, jeg bare lige her. Den pige, Du ødelagde bare det hele. der er... Hvordan gør vi det? Der er lige der, ikke også? Du siger, Hun har en god vej. Ja, det har jeg. Ej, så det har jeg ikke. det er helt godt bare lige, jeg tror. Yo. Jeg knipper dem godt, men ikke for godt. De skal ikke have en blodprop. Bum bada bum bada bum bam bam. De kalder mig Fisse Fred. Ja, han siger, jeg knipper dem godt, men ikke for godt. Skal jo ikke have en blodprop. Det går jo ikke. Det er min yndlingssang, men den er alt for nice, den her. Det var sjovt. Fisse flat. Damerne kalder mig Fisse Fred. Fisse Fred. Knipper dem godt, men ikke for godt. Skal jo ikke have en blodprop. De skal jo ikke have en blodprop. De kalder mig Fisse Fred. I dag er det den 29. i 12. 2011. Hvad fuck sker? Hvad sker? Jamen, det kalder mig Fisse. Oh my fucking god, altså. Det her, det går til alle de udlændinge. Knipper dem godt, men ikke for godt. Oh my Skal jo fucking ikke god. have en Is the blodprop. 29 December Det er alt for nice, det her. 2011, and yesterday it was the 28th December Og mig og Joseline er jo også gode venner. 2011, Det er meget godt, synes jeg. and there we Hende skal vi lige se hjem på den. hold what the fuck a party. This party was a nice party. Må jeg lige se en film? Ja, du skal lige være med på den video, jeg er i gang med at uploade. Du må ikke slukke, for jeg er i gang med at uploade en video. Det der, det er Patrick Raymond. Ramon, han er fransk. Je m'appelle Patrick. Selvom... Je m'appelle Claude. Je m'appelle Patrick. Je m'appelle Patrick. Comment tu t'appelles? Og vil I høre noget sjovt? Vil du høre noget sjovt? Vil du høre noget sjovt? Jeg hedder også Patrick. Comment tu t'appelles? Ja, har du fransk? Stefan, Ja. prøv lige at rejse dig. Stefan kan snakke Du er med på den film, jeg er ved at uploade. Du blokerer min film. Hvorfor ikke? Jeg knipper en godt, men ikke for godt. Skal jo ikke have en blodprop. Det der, du kan flydende hvad? Spansk? Nej. Kroatisk? Ja. Prøv at sige noget kroatisk. Jeg skal så Knipper en godt, men Hva? ikke for godt. Skal jo ikke have en blodprop. Ja, det havde jeg også sagt, hvis jeg var... Det er i gang med at uploade en video. På YouTube. Ja. Yeah. Bare upload den nu. Hallo, og hvis I er nogle lækre damer, så skriv til mig. Hvis I er nogle lækre damer, så skriv til mig. Mit telefonnummer er 28, 59, Nej, nu kæft, hvad? 28, 59, 95, 62. 51, 40, 23. Ja, og mit Det er nummer, også bare ring til. og mit nummer til det nemmeste, det er 31 48 58 22. Og jeg gentager det, 31 48 58 22. Og mit 28, 59, 95. 51, 51, Nej, lad nu være. 28, lad nu være. 28, lad nu være at tage dem sammen, dine finder. 28, 59, 95, 62. 61, 51, 23. Og mit nummer det er 31 48 58 22. Juhu.